Midt i København ligger et kvarter, hvor gaderne er lidt bredere, og hvor husene ikke er almindelige beboelsesejendomme, men fornemme borgerhuse og palæer. Kvarteret bliver kaldt Frederiksstaden, opkaldt efter Frederik den 5. Bydelen blev grundlagt på baggrund af 300-års jubilæet for den oldenburgske slægts monopol på tronen. Bydelen skulle bygges op som et idealsamfund med smukke palæer, en stor kirke bygget af norsk marmor og Danmarks første offentlige hospital, som var tilgængeligt for alle, undtagen børn under 7 år og uhelbredeligt syge. Hovedansvarlig for hele projektet blev kongens overhofmarschall Adam Gottlob Moltke, som selv opførte et palæ på det nuværende Amalienborg, Moltkes Palæ. Danmarks fremmeste arkitekt på den tid, Niels Eigtved, blev sat på opgaven. Bydelen skulle være et symbol på den enevældige kongens magt og rigdom, men også på en konge, som tilstræbte fremskridtet med behandling af de syge og en selvstændig borgerstand. Den nye bydel fik 2 hovedakser. Amaliegade på langs og Frederiksgade på tværs. Hvor de 2 gader skærer hinanden, anlagde Eigtved en 8-kantet plads. Det, som senere blev til Amalienborg Slotsplads. I den ene ende af Frederiksgade ligger havnen. I den anden ende begyndte man opførelsen af den nye kirke, Frederikskirke. Hele kvarteret blev et billede på kongens magt. Midt på pladsen blev der opført en rytterstatue med den enevældige konge knejsende og skuende ud over sit folk. Rundt om pladsen lå 4 palæer, hvor kongens nærmeste betroede boede. Og herfra fordelte almindelige borgere sig ud i de nyanlagte gader. Den stort anlagte kirke blev aldrig færdigbygget. Udgifterne løb løbsk, og marmorkirken, som ligger på grunden i dag, er fra 1894. Danmarks første hospital blev bygget efter datidens allermest moderne principper. Der blev tænkt på ventilation, og hospitalet var planlagt uden trapper, så man ikke skulle fragte patienterne op og ned. Hospitalet er i dag kunstindustrimuseum, men man kan stadig i udstillingen få en fornemmelse af de store åbne stuer. Bydelens eksklusive ry steg, da kongefamilien besluttede sig for at flytte ind, efter at Christiansborg Slot brændte i 1794, og Amalienborg har siden været kongefamiliens faste residens.